I dag har jeg inviteret Mikkel. Kan du fortælle lidt om dig selv? Jeg hedder Mikkel. Jeg er 11 år, og jeg går lige at spille fodbold med mine venner. Og så går jeg i Vejengarden som sådan en bygarde, hvor vi spiller masser af musik. I denne quiz, så starter deltagerne med at få 24 flødeboller. Og hvert spørgsmål koster en eller flere flødeboller. Svarer man rigtigt på præmiestenen, så kommer man op på næste trin. Men svarer man forkert en gang, så rører man ud og har tabt det hele. Man kan veksle en flødebolle til et hint. Eller man kan betale for at stoppe på et trin og tage præmien med sig hjem. Det koster en flødebolle for et hint og 7 flødeboller for at stoppe. Og ved tiden 7, så var man rigtig på der, så er man trods alt sikre præmien. Lad os komme i gang med at quizze. Det første spørgsmål har en præmieværdi på 25 kroner. Prisen for det første spørgsmål, det er gratis, for det koster nemlig 0 flødeboller. Ja, det vil jeg. Hvor mange år sov Tolle Rose? Det vil jeg ikke. Jeg tror, jeg vil have et hint. Det er mere end 90 år. 100 år. Det er korrekt. Det andet spørgsmål har en præmieværdi på 35 kroner. Prisen for andet spørgsmål koster 1 flødebolle. Vil du købe det, dette spørgsmål? Ja, det vil jeg. Ja. Juhu, lad os kvise. Hvilken dansk forfatter skrev eventyret om den lille havfrue? Ej, det skal jeg helt sikkert. Det kan jeg slet ikke. Forfatteren har også skrevet eventyret om den standhaftige gentoldal og heksen og fyrtøjet. H.C. Andersen. Det er korrekt. Det tredje spørgsmål har en præmieværdi på 45 kroner. Prisen for det tredje spørgsmål er en flødebolle. Vil du købe det, dette spørgsmål? Ja. Juhu, lad os kvise. Hvad hedder det grønne trold, som bor i skoven og er venner med æsel og Fiola? Twig. Det er korrekt. Ja. Det fjerde spørgsmål har en præmieværdi på 55 kroner. Prisen for det fjerde spørgsmål er en flødebolle. Vil du købe det, dette spørgsmål? Ja, det vil jeg. Juhu, lad os kvise. Hvad hed skoven, hvor Robin Hood gjorde livet surt for det rige, men sjovt for det fattige? Og der skal jeg hente, det kan jeg ikke, slet ikke. Den sidste del er 3 på engelsk, og den første del er serif uden if. Jeg skal hente, det kan jeg slet ikke. Den sidste del var wood, det var 3 på engelsk, så serif uden if. Sherwood skoven. Det er rigtigt. Ja, shit. Det femte spørgsmål har en præmieværdi på 65 kroner. Prisen for det femte spørgsmål er en flødebolle. Vil du købe det, dette spørgsmål? Ja. Juhu,
Lad os kvise. Hvilket dyr trækker julemandens slæde? Rensdyr. Det er rigtigt. Det sjette spørgsmål har en præmieværdi på 75 kroner. Prisen for det sjette spørgsmål er også en flædebolle. Vil du købe dette spørgsmål? Juhu, lad os kvise. Hvad kaldes den figur, man normalt bygger af sne og former til en person? Snemand. Det er korrekt. Yes. Det syvende spørgsmål har en præmieværdi på 200 kroner. Prisen for det syvende spørgsmål er 2 flødeboller. Men så er du sikret denne præmie og flødebollerne, hvis du svarer rigtigt. Vil du købe dette spørgsmål? Ja. Juhu, lad os kvise. Hvad hedder den nisse, som har en nissehue og kasket i et, og holder til på Rigsarkivet? Åh, hvad er den nu hedder? Åh, hvorfor kan jeg ikke huske det nu? Ej, der skal jeg have den, Det ender på ros. Pius. Juhu, du klarede spørgsmål 7. Det betyder, at uanset hvordan det går herfra ellers, så er du sikret den præmie. Og flødebollerne selvfølgelig. 8. spørgsmål har en præmieværdi på 225 kroner. Prisen for det 8. spørgsmål er 2 flødeboller. Vil du købe dette spørgsmål? Ja. Juhu, lad os kvise. Hvad hedder den computeranimerede film med Buzz Lightyear og Woody? Star Wars. Desværre, det er forkert. Spillet er slut. Svaret var Toy Story. Nå, det var den. Fuck. Ja, okay. Vil jeg nu? Hold op. Hold op. 200 kroner. Har det været sjovt at være med? Det har det. Det har været sjovt. Det er lidt ærgerligt, at jeg ikke lige tog mig sammen med sidste 8. spørgsmål. Men det var det. Tak fordi I så med alle sammen. Vi ses næste gang.